Yes. Så har vi U12-holdet derude. Vink til kameraet, Sasha. Stina også. Ja. Jamen, jeg tøser, kan I ikke vinke? I er på kamera her, vink. Nej! Ah, okay. Det var en ekstra indsats. Hej Dennis. Nej, du kan ikke filme, at du spiser de store af, mand. Gå nu væk. Er det tunslag? Du dør om lidt, du dør. Prøv lige, lad os lige tage en zoom ind her. Gå nu væk. Nej, jeg vil ikke overfor. Jeg kan ikke se det. Mathilde. Ej, smil nu i stedet for Eva. Hvad er det? Hvad hedder den? Det er U10-holdet her. Meget generet U10-hold. De er så frygtet. Ej, Søren og Marie. Det er lige til YouTube der, det er godt. Smil. Det er godt smil der. Smil. Ja, hvad er det? Er det lakridser? Ja, det er faktisk, ja. Så begynder jeg måske at nyse. Katrine, hvad er det, du hedder? Hvad? Marie, det vidste jeg godt. Det er Sara. Og det er, hvad du hedder? Prøv lige at sige goddag til kameraet. Goddag, Hvad hedder du? Hedder hvad? Simone. Hedder du Simone? Ja. Er dig fra X-Factor? Nej, det var det ikke. Godt. Der er Camilla. Hvad er det? Så er du Camilla? God bog. Ja, tøser. Sig lige hej til dem derhjemme. Hej. Gå, Peter. Filmer du? Ja, jeg filmer. I kommer op på hjemmesiden i aften. Hej. Film. Det er forældre, der kommer til at se, så opfører de pengene. Nej, det er du ligeglad med at sige det. Jeg er ligeglad med det. Signe, hun spiser bare det. Anna, du må også gerne lige smile. Det er godt. Hun har rigtig Sille. Jeg kan også godt smile. Hej med jer, tøser. Vink til jeres forældre. Hej. Også jer. Hvad laver I? Hvad hører I? Radio? Det er sang, der hedder det. Tøj, hvis du er... Nu synger nu er det sjovt. Du synger. Jeg ved godt, dine forældre... Nå, vi går videre op. Det er så Jakob her. Smil lige til kameraet, Jakob. Nej, det gider du ikke, så følger jeg bare efter dig. Totale skudkamera her. Så her sidder Jakob og U16. Ved du, hvem vi skal spille mod slutspillet? Altså, i slutspillet? Altså, U16 til Elite. Så skal vi spille mod Huk håndbold og Raklev. Hvor ligger Huk håndbold? Det er for Hørsholm. Hvor ligger de andre? Det er fra Kalundborg. Vi skal spille i Værløs. Ved du, jeg kender en af hende der fra Kalundborg. Jeg var til der lavede noget sjovt med hende i går, fordi jeg stod og snakkede. Ja. Og hun spiller også noget... Du kan godt filme, det var lidt meget irriterende. Hvad var det, du var til i går? Min kusine er gået ind i en eller anden lejlighed. Okay. Og så housewarming eller hvad? Ja, det var noget fødselsdag, sådan noget. Okay. Ja. Og så var det sådan en pige, og hun spiller også håndbold og i Elite. Og fra Raklev? Fra Kalundborg. Jamen så er det nok Raklev, for Raklev ligger lige ved siden af Kalundborg. Hvad hed hun? Var hun god? Hun er Line. Vi går lige videre her. Basketball. Jeg er bare meget dårlig. Bum, smil lige til kameraet her. Kan dig og Sille ikke lige stille op, så filmer jeg stand? Kan I ikke lige lave en dans? Synger du? Nå. Bum, du er så sund, du spiser pære. Ja. Jeg filmer. Det er lige til hjemmesyn. Fink vi jeres forældre. Hej Michelle. Det er til videodagbogen. Julie, hvad hører du? Hvad hører du? Selvmord. Nu vil du gerne høre selvmord. Hver gang jeg vil sætte det på, så må jeg ikke. Og Michelle, du spiller. Er det der Tetris der? Ja, det er Julie, hun spiller også. Nej, men wannabe Tetris. Hvad sker der for det der musik dernede? Hej, Tim. Hvordan går det?
Du har det ikke varmt eller noget? Okay. Jeg hedder Niklas, og det her det er videodagbogen. Jeg ved ikke, om du har noget at sige. Dine forældre kommer til at se det i aften. Du har det godt, og du kommer til os, hvis du har problemer eller udfordringer. Det er godt. Og du kan altid få muffin til at over sige det. Therese, hun har fødselsdag, hvor hun blev 17, ja. Nu må jeg godt se det. Eller en trykker. Nå. Fie, kig lige op. Niklas, lyt på! Lyt på! Niklas! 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 Er I mere kage? Ja, så kommer vi så til U16. Det er misforstået. De tror, de skal til Skive Beach Party. Prøv at se det her. Så lad os se Rasmus. Ja. Godt. Er noget sjovt at fortælle, Larsen? Ja, nej. Nej, Ikke nu. Det kommer. Det kommer. Godt, yes. Skal I til fest på lørdag? Smag lidt. Ellers tak, ja. Så kommer vi til U14-pigerne. Hvordan synes I, det er at bo ved siden af et diskotek? Det er irriterende. Det er lidt irriterende. I må gerne komme ned til mig, hvis det er. Hvornår får vi noget af det der kage der? Er det sådan en veninde-trøje i dag, eller hvordan? Nej, ikke med Amalie og Kusk har taget veninde-trøje på. Hvad er det for en kage? Det er chokoladekage, chokoladedrømme. Jeg har bagt det. Hvad er det der på toppen? Det er sådan noget drømmehalløj. Og så noget chokolade på. Jeg træder lige igennem her, jeg ved godt. Ja, nu kommer der lige lidt rystelser her. Ja. Hej Skov. Har du fået noget kage? Skov, kan du godt lige kigge på kameraet, når det filmer dig? Nå. Jamen, jeg kommer ned til alle med. Og Bille, du er... Hej Bille. Ja, godt. Super. Så er det Frede, Josefine og Katrine. Hvad? Har I ikke noget sjovt at fortælle? Hvorfor er I så generede? I plejer ikke at være så generede. Hej Brun. Så ved siden af Rikke. Og det er Signe. Signe, hun viser mig en tiger og en dame. Hvad er det? Hvad spiller I? Barlit, skal du så lade være med at være så generet? Du er I søde ved Barlit, ikke? Vil du sige, han er kendt? Kalle, vi tegner det sygeste overskægkumme på vores have. Barlit, kig nu på kameraet. Så er jeres tur her. Louise og Frede, du har også fået farvet hår, har du ikke? Jo. Du kan tage start. Nå, I skulle ikke med en bus alligevel? For nu af. Okay, nu indgår Nana ligesom noget. Nana, hun har været med i All Stars, så hun er vant til at være på kamera. Nu indgår hun lige noget, hun holder. Jeg kan også slukke den musik der også, jeg kan sove. Nana, Olivia Bønker, det her mig, men har jo hermed vedtaget, at hun hader alle voksne på den her tur. Hvorfor det? Jeg har da ikke gjort det nu. Der er helt faktisk så, vi hader alle voksne, undtagen Niklas, for han filmer. Vi hader også Dennis, Nana. Har I ellers hygget jer indtil videre? Ja, bortset på den der åndsvær her. Der er for noget. Bortset på den der åndsvær. Nå ja, fortæl lige om den der prismarbord. Nej, du har filmet det. De kom op og sagde, at toget for at komme hurtigere ned til skolen, ikke? Og så går vi alle sammen ned, og vi får totalt stress, fordi de siger, der kun er 2 minutter, så står vi dernede. Og så siger Torben, at hun skal sige et eller andet, så rammer hun bare prisen her, men vi får det sidste her. Vi tager også op. Det var faktisk det, jeg filmede i starten, det var prisen om, hvor de skulle stå og score ud af døren. Vi hævner os. Sofie og Torben. Sofie og Torben. Vi hævner os. Du får bare de vildeste dræbere. Det gælder også jer to. Gør Gokke der. Og så Sofie. Hvad siger BS og Bubber der? Det gør Gokke der. Det er Bubber, det er BS. Jeg vil gerne være Gør Gokke, men jeg siger BS og Bubber. Det er i orden. Hvad er du, Gø eller Gokke? Nej, jeg vil nok helst kende som Gø. Det andet, det kan bare give... Ja, noget værd noget. Hvad vil du være i forhold til mig? Ondt, hvis det er, at Brøndby taber i aften. Nå ja, det er rigtig sikkert, hvor du skal vinde over Brøndby. Nej. Skal jeg skubbe mig igen? Silkeborg, de kører. Der er en hjemme, der har ned ad trappen. Nej.
Nå, ikke slut. Nå. Tak for denne gang. Vi ses i morgen. Video dagbog.